Hej. Jeg hedder Kattemøller. Jeg laver en video om, hvad for nogle læbsting jeg har lige foran mig. Ja, fordi jeg har ikke rullet op på mit bord i lang tid. Så en lighter. iPhone cover. Jeg snakker iPod. Ja. Et kamera. Jeg ved ikke hvad jeg skulle bruge det til, det skulle ligge i skuffen. En telefon. En lygte, værsgo. Ja, den her. En oplukker. Men nice. Så var der en T-butik, hvor jeg får sådan nogle seje briller. Ligesom gamle film. I får erstatter, hvis jeg får pengene. Ja, ikke så godt. Tyggegummi. En næse. Ja, noget af mine yndlingsting. En gummiand. Den har I nok set. Stjernen i min. Der skal være med i alle. Og så sådan 100 ting. En hat. Sådan som jeg altid gør ud. Jo. En tus. Jeg ser hvad jeg kan lave det. Måske kan lave mig om til sådan en lille kat. Miau. Jeg ved godt, der er flere. Så vil jeg amerikansk fodbold. Hurra! Hvordan var det den der kage med, ikke? Der. Miau. Miau. Skal vi ikke også lave en smiley på det, synes jeg? Ved I, hvor svært det er faktisk at lave en smiley, der sidder derovre? Nå. Ses!